Okay. Skal vi ikke sidde der? Herovre nu. Ja. Wow, hvordan kommer man der? Jeg kan godt sætte kameraet. Kan man godt sidde på det der? Okay. Okay. Vi skal have lidt af det der på. Sukker. Ikke for meget sukker. Nå, sådan der. Okay, er klar? Det er fedt! Der er fedt! Kigge. Jeg er bedre. Fucking klappe! Jeg ved ikke, hvor vildt i munden. Au! Lad være! Okay.